Jeg har fået lov til at give en præsentation af, hvad sådan de økonomiske udsigter er for året, som vi er på vej ind i. Så på den måde har jeg fået lov til igen i år at sådan starte året op. Det har været et rimelig fornuftigt år, 2017, og heldigvis ser det også ud til, at 2018 bliver et godt år for dansk økonomi og dermed også for Ballerup. Så man kan sige, den fremgang, som vi allerede så sidste år, men måske var mindre klar, end den er nu, jamen den er blevet kun mere tydelig, og det kan vi så kun glæde os over. Siden vores sidste nytårsbriefing, jamen der er sket mange ting her i huset. Vi har haft fuld gang i udlejningen, fået mange nye virksomheder ind og fået færdigrenoveret stort set hele huset. Så har vi vores byggeplaner, og man kan se bagved mig planchen med vores nye tårn. Sidste år så snakkede vi om 10 etager, men kommunen og vi blev enige om, at vi kunne give dem lidt mere gas, så nu er vi altså op på 15 etager. Så nu er vi planmæssigt helt på plads. Vi er meget optimistiske og tror og håber på, at vi kommer i gang her i første halvår med at grave og rent fysisk komme i gang med det her fine hus. I det nuværende hus, der har vi jo fire ben at stå på. Vi har et healthcare, vi har vores konferencecenter, vi har almindelige store lejre, og så har vi vores officecenter. Og det vil vi også rulle ud i det nye. Dog ikke healthcare kommer i det nye, men til gengæld får vi service departments,